der her på TVS. Vi har blandt andet engelsk Premier League fodbold på programmet. Everton tager imod Liverpool på Goodison Park. Den kamp kan I se kl. 18. Her nu skal vi følge opgøret i Basketligaen mellem Glostrup og Horsens. Velkommen til Glostruphallen til 5. runde af Basketligaen og opgøret mellem Glostrup og Horsens IC. Begge hold, og her er det Horsens-spillerne, og de er kommet rigtig godt fra start. Begge hold er kommet godt fra start. Hvis vi tager Horsens først, de slog i første runde Næstved med de meget store cifre, 107-44, vandt så ude over sølvvinderne fra Hørsholm med 103-87, vandt sig over Åbyhøj i tredje runde, og slog så Værløse ude med 79-67 i sidste spillerunde her. Og Glostrup-bænken her, Glostrup er også kommet rigtig godt fra start. Slog i første runde BMS med 87-74, tabte så til Roskilde med 10 point. Men slog så Værløse 78-60 og slog så ude i sidste runde Åbyhøj med 79-58. Så altså 4 sejre af 4 mulige til Horsens og 3 sejre af 4 mulige til Glostrup. Så det er ikke for meget at kalde det her et rigtig topopgør. Og Henrik Norge Nielsen, det her det kan blive en rigtig god basketkamp. Holdene de står godt til hinanden. Ja, jeg synes også, udover holdene står godt til hinanden, så er det 2 hold, som er spækket med nogle meget interessante profiler, som jeg i hvert fald glæder mig meget til at se, hvordan de kan dæmme op for hinanden. Og hvis vi lige får Glostrups holdopstilling på, så kan vi lige se på den. Og der er i hvert fald en med nummer 5, canadieren Dean Thibodeau. Og det utrolig flot fysisk bygget spiller, og en spiller, som formår at bruge sin fysik. Det er selvfølgelig lige så vigtigt, som når man nu har den. Men meget, meget stærk både i angreb og forsvar for Glostrup. Og så er det jo nok med nummer 11, landsholdsspilleren Thomas Rud. Ja, jeg synes ikke bare samspillet med de to, men Thomas' opgave for Glostrup, som er at styre spillet og som anfører den her sæson, har virkelig rejst sit spil til et niveau, som vi alle sammen ved, han kan, og som vi tror også var store smagsprøver på i dag. Og Thomas Rud altså landsholdsspiller med 22 A-landskampe. Og Horsens holdopstilling, den skulle komme her. Ja, der må vi i hvert fald sige, at vi har nogle amerikanske, kanadiske navne. Craig Peterson og Pete Hoffman, og så ikke mindst en meget, meget stor dansker, Ole Benson med nummer 10. Og ja, udover at vi selvfølgelig, her kan vi se ham for at se, at han rager godt op i luften med sine 2,20 meter, så må vi sige, at det er i allerhøjeste grad en af dansk baskets fremtidens folk. En spiller, som Horsens forsøger at få meget, meget med i spillet, men som vi ved, at Horsens træner siger, at vi kan bruge ham endnu mere. Og så synes jeg, som vi lige fik nævnt, at Peter Hoffman, som er kommet tilbage i den her sæson, har været meget dominerende i tidligere sæsoner for Horsens og skaffet mesterskaber til Horsens. Han er en af krumtappen i en rigtig, hvad skal man sige, energiudladning hver gang han går på banen. Og det gælder både forsvar og angreb. Og en god spiller for holdet er med til at simpelthen gøre de andre bedre. Ja, altså der er ingen tvivl om, at bare hans indstilling til spillet, og han er dybt professionel. Så er vi så småt ved at være klar til opgøret her i Glostruphallen. Her Peter Hoffman. Hvad man kan sige på, apropos de her profiler og den måde holdene har spillet på i de første 4 spilrunder, så må man sige, at Horsens med nogle meget, meget hurtige folk
bruger altså Ole Bendtsen utrolig meget. Det vil sige, når han først får taget nogle forsvarsrebound, ja, så sætter han nogle hurtige angreb i gang. Men ellers ligger det sådan lidt i baghovedet på Horsens, at hvis de først får ham med op i angrebet, ja, så har de nogle utrolig gode muligheder i at spille noget set play, som man kalder det, med nogle aftalte afslutninger. Og han er den, siger HIC's Horsens træner Jeff Cartier. Han er manden, der er fremtidens spiller for Horsens, og som absolut vil blive det. Måske endda med muligheder i udlandet, men det kan vi jo så vende tilbage til. Ole Bendtsen her med sine 22. Og hvis vi ser på dem, der starter, så er det hos Glostrup. Det er med nummer 5, Dean Thibodeau, med nummer 6, Lars Christensen, med nummer 9, Malkit Singh, med nummer 11, Thomas Rud, og med nummer 14, Jan Jensen. Og hos Horsens, der er det med nummer 4, Sonny Madsen, nummer 6, John Clausen, nummer 10, Ole Bendtsen, nummer 9, Allan Madsen, og nummer 15, Peter Hoffmann. Og så den første duel mellem de to store her. Og så er vi startet. Det er altså Horsens helt i gul, og det er Glostrup i hvide trøjer og blå bukser. Hjemmeholdet Glostrup. Dean Thibodeau, kanadieren her. Og det er altså 2 gange 20 minutters effektiv spilletid. Første rebound af Ole Bendtsen. Og 2-0 Horsens føring. Dean Thibodeau med for kort. Godt reboundet af Thomas Rud. Ja, vi må sige, at begge hold er startet i en forventet personlig opdækning, og det vil sige, at Glostrup har selvfølgelig store problemer nu her med, at de skal have skubbet faktisk Ole Bendtsen et godt stykke ud af feltet. Ellers så får han mulighed for at kontrollere det hele, og i angrebet, ja, der kan vi se, der er det Dean Thibodeau, som skal forsøge ligesom at måske trække ham ud. Det er også ham, der har haft de 2 afslutninger nu her, Glostrup har startet ud med. Men 2 mislykkede forsøg fra Dean Thibodeau. Ja. Ole Bendtsen her i billedet, men det var en ærgerlig Peter Hoffmann her, der godt var klar over, at afleveringen ikke lå helt som den skulle. Nummer 14, Jan Jensen. Nummer 5, her, Dean Thibodeau. Ja, det er jo sådan, at Dean faktisk godt kan skyde de her trepointsskud, og det vil sige, hvis han ligesom trækker ud, og Ole Bendtsen falder med ud, ja, så skulle der blive plads inde under kurven. Men det kræver selvfølgelig også, at han kan sætte sine skud derudefra. Masser af plads til John Clausen fra Horsens. Anden fejl til Glostrup, nummer 9, Malkit Singh. En lidt uheldig start her for nummer 9, Malkit Singh hos Glostrup. 2 fejl på 1,5 minut. Ja, det var han ikke helt tilfreds med. Nummer 6, John Clausen. Ja, de har lagt en hård linje. Nogle hurtige fejl og skridtdommer her, så det kræver virkelig, at begge hold er koncentreret om ikke at begå de her lidt tekniske fejl. Og så er der plads til nummer 4, Sonny Madsen. Kommer i. Anden gang, og det var Horsens nummer 9, Allan Madsen, der var Horsens foran 4-0. 4-0 føring til Horsens. Allan Madsen her.
Glostrup er nummer 8. Klaas Nørgaard kommet ind i stedet for Lars, nummer 6, Lars Christensen. Peter Hoffmann, Sonny Madsen. Ja, de har held med spillet ind under kurven. Allan Madsen igen 2 point og 6-0. Og Horsens nummer 9, Allan Madsen, scorer 4 point. Thibodeau, sådan. Ja, der bruger han sin fysiske styrke til at komme ind på Ole Bentzen og ligesom sætte af på ham, og der kan Ole så ikke nå ud, og Dean kan lave et kort lille hugskud. Og 2-6. Glostrups og Dean Thibodeaus første point. Og Jan Jensen, lige ved at lykkes, er meget stærk. 3 point afslutter udefra. John Clausen er med nummer 6. Peter Hoffmann. John Clausen. Sådan. 2 point til. 8-2 til Horsens. Og det var Horsens nummer 6, John Clausen. Horsens foran med 8-2. Dean Thibodeau, Thomas Rud. Det er et samspil, vi vil komme til at se meget til i den her kamp. Så prøver kanadierne igen, lige trækker ud, men for kort igen. Ja, han vinker også lige ud til bænken, at han ved godt, at han skal tage skuddet. Alle forventer, at han skal tage det skud. Flot til gengæld i den anden ende af Peter Hoffmann. Og en 3-point scoring, flot sat i, og 11-2 Horsens føring. Malkit Singh her med nummer 9. Og det er til gengæld godt gået igennem. Og 4-11. En hurtig Horsens kontra. Ja, det er flot lagt i af Peter Hoffmann. Prøv at se, hvordan han kommer rundt om kurven der. Og 13-4. Thomas Rud. Og sådan. Og en sikker træer fra hans side, og 7-13. Og en vigtig scoring at komme ind nu her, inden af Horsens for at yde yderligere i forspringet. Udefra igen, John Clausen. Denne gang var det Dean Thibodeau, der fik rebounden. Så er det Glostrup, der har forlangt timeout. Ja, okay. Hey, listen, John, everybody but Sonny, okay, we don't want to guard these people 3 feet outside the top of the key, right? Just be smart. What are they going to do as soon as they get it? They're going to put it on the floor, they're going to go to the hole. So you got to be ball side on these little screens up top here, slide underneath, and then as soon as he gets it, he's going to put it on the floor and go to the hole. So easy, easy, okay? Hey, down here, can we just keep moving it a few times? Yeah. How about a couple posts? All right? Yeah. We got 3 or 4 threes going right now. Let's go. Hey, so, Travis Moose. You're all right. Ja, man må sige, at de tager chancen, Horsens. Altså, jeg synes Glostrup er kendt lidt for at have nogle stykker, der kan skyde udefra, men taktikken fra Horsens side er helt klart, at de vil ligesom opgive 3-pointskuddet, lade dem få 3-pointskuddet, men i hvert fald sørge for, at de ikke kan drible ind mod kurven. Og det må vi så se, om Glostrup de kan udnytte. Flot lagt ind til Thomas Rud ellers, men Horsens opmærksom. Peter Hoffmann. Sonny Madsen. Ind til Ole Bentzen. Sonny Madsen udefra, sådan. Sikker træer og 16-7. Ja, det er svært omgivet af 4 gule, Dean Thibodeau, men han er altså meget, meget stærk. Og han gør også det rigtige. Han går simpelthen op. Der er stor sandsynlighed for, at han bliver fejlet på det forsøg her.
Og nummer 9 her, Allan Madsen, hos Horsens IC, fik sin første fejl. Og 2 straffekast til Dean Thibodeau. Og den udnytter han sikkert, og 9-16. Men altså stadigvæk en 7-pointsføring til Horsens. Peter Hoffmann. Ja, jeg vil gerne finde Ole Benson. Han blev godt markeret af Dean Thibodeau der. Det er som om Glostrup har sat lidt mere tryk på deres forsvar nu her. Men Ole Benson får rebounden. Og til Peter Hoffmann. Sådan. 18-9. Det er godt glidet igennem med Peter Hoffmann der. Thomas Rode til Dean Thibodeau. Det er flot. Flot detalje af de to, som mestrer det samspil. Indunder, der samler Dean Thibodeau den op. Sådan. 11-18. Ja, det virker som om lige hver gang, at Glostrup laver de flotte detaljer for scoret, så render Horsens op og scorer igen, og 20-11. Malkit Singh udefra. Flot træer ham, 14-20. Og lad os så prøve at se, om Horsens skal gøre det igen, nemlig at så score i den anden ende. Ja, der var muligheden ellers. Ja, det er faktisk meget uheldigt for Allan Madsen, for han er faktisk helt fri, og det er anden gang i træk, at han kommer ind foran Malkit Singh, som helt klart ikke falder over i boldsiden. Altså når bolden er i den ene side, og alle de ligesom løber ind mod kurven, ja, der skal han ligge foran sin angriber, ellers så er det for nemt at modtage bolden. Og det er de blevet straffet på et par gange her i Glostrup-forsvaret. Men 2 fejl til Allan Madsen. Og hos Horsens er der skiftet ud. Nummer 10, Ole Benson, er gået ud. Og nummer 14, Arne Simanic, er kommet ind. Ja, også Craig Peterson her med nummer 8, der faktisk er den anden kanadier, som er nationaliseret dansker og må spille som sådan. Meget klog og rutineret spiller, og i de sæsoner, han har spillet i Danmark, der har han ligget med scoringsgennemsnit på sådan i den høje ende af 30'erne. Så det er altså en, som har touchet. Og han kom så ind og scorede. Kom ind i stedet for John Clausen, og altså 23-14 til Horsens. Og Glostrup er nummer 10 og nummer 13. Morten Hansen og Jon Viksø er kommet ind. Og sikkert udnyttet igen af kanadieren, og 16-23. Se, Glostrup bliver op efter straffe. Det gjorde de også sidst, og forsøger ligesom at sætte pres på Horsens, så det lykkedes så den her gang, hvor ja, det er Klaas Nørgaard, som også er kommet ind som helt op og får fremprovokeret en mistet bold til Horsens. Kommer lidt mere tempo på Glostrup spil i starten af kampen. Klaas Nørgaard her med nummer 8. Dean Thibodeau, der er han altså stærk ind under kurven. Ud til Thomas Rud. Og sådan. Og en 3 point mere. Nummer 2 fra Thomas Rud, og 19-23. Ja, og samtidig bliver der så fløjtet for en screeningsfejl. Altså Horsens-spilleren har ligesom bevæget sig lidt i screeningen, og det må han ikke.
Så man må sige, at Glostrup er, efter at have været bagud med 9 point, at de går op med 4 og har nu boldbesiddelsen. Det var Peter Hoffmann, der fik en fejl fra Horsens. Klaas Nørgaard. For kort fra Morten Hansen. Horsens opfanger den. Rik Petersen her med nummer 8. Ja, der sker lidt inden under kurven i øjeblikket. Der bliver kæmpet hårdt om positionerne derinde, men det er også vigtigt, at man ligesom kommer forrest på det sted, man vil hen, så man kan modtage bolden og spille den videre. Horsens har meget med, som vi hørte også i timeouten for lidt siden, at de gerne vil spille noget postspil. Det vil sige, at de spiller den ind til en mand, der står med ryggen til kurven. Og så har vi så 2-3-4 Horsens-spillere, der løber rundt om for at lede efter det frie skud. Og det spiller de også, selvom Ole Bensen er ude nu her. Der kommer den ind, og så skal de bevæge sig, Horsens-spillerne. Godt arbejdet af Morten Hansen og Glostrup med nummer 10 her. Nummer 13 her, Jon Viksø. Din Thibodeau. Morten Hansen igen. Ja, det er godt arbejde. Og 21-23. Peter Hoffmann. Rik Petersen. Din Thibodeau her, som får sin første fejl. Var han ikke helt tilfreds med, kunne vi se på ansigtsudtrykket. Man kan også se her, Glostrups træner hernede i højre hjørne var bestemt heller ikke tilfreds med den. Men anden gang er den der, og 24-21 Horsens føring. Thomas Rud, og sandelig om de ikke laver den igen. Der må vi sige, det er jo tydeligt bevis på, at det er en indøvet detalje. Meget flot. Flot udført. Og 23-24. Så er der mulighed. Rik Petersen her. Og Peter Hoffmann samler den op. Og 26-23. Og spillet 10 minutter og 20 sekunder. Ja, første halvleg. Så Thomas igen. Ja, havde ellers tiden til det. Rik Petersen med nummer 8 går hele vejen. Okay, couple more minutes. Hey, nice job. Listen, that last time down there, we had a shot, and everyone's getting back on the defense. We got to go for the offensive board. All right, we got to keep it up. Good job defensively. Remember, they're setting a whole bunch of back screens. All right, you got to keep talking and fight your way through that. All right, we're in control. That's fine. Sure that you're just between him and the basket. That's all. Now you know that he's going to do it now, right? So make him catch it in front of you. All right? All right. We're all right. Ja, Horsens er begyndt allerede at snakke om den detalje nu her, som er foregået 2 gange. How many threes and how many times have they scored here in the last 3-4 minutes on jumpers? Huh? Not very many. So let's make sure that we're in a stance, stopping the drive, making sure that you're ball you man so they don't get to the hole. Okay? All right? Let's go. Here we go. Flot Keep going out. Horsens vil stadigvæk gerne give op 3-pointsskud, bare de ikke ligesom lader Glostrup-spillerne komme tæt på kurven. Til gengæld må vi ligesom sige, at det som Glostrup lige snakkede om, det var, at de skulle også forsøge at
holde Horsens-spillerne væk fra kurven. Det virker som om, at selv uden Ole Bengtsen, der havde Horsens fået mulighed for at få 2-3 forsøg i hver angreb, simpelthen fordi de var mere aggressive på angrebsrebounden. Og så kan vi så se, at Ole Bengtsen er kommet ind igen, og det bliver det formentlig ikke dårligere af i angrebet. Straffekastet her, sikkert udnyttet af Craig Peterson. Og 28-23 til Horsens. Glostrup oppe på 6 holdfejl. Rebound af Ole Bengtsen. Og Glostrup har benyttet timeouten til at give Thomas Ruud en pause. Han var en lille smule skadet. Har lidt betændelse i det ene ben. Claes Nørgaard prøver udefra. Craig Peterson med rebounden. Så hurtigt op til Peter Hoffmann. Det var Jensen og 7 holdfejl. Og altså hver fejl fra nu af giver 2 straffekast, når vi når op over de 7 holdfejl. Og det er nummer 6, John Clausen her. Og 29-23 med godt 8 minutter igen her i første halvleg. Vi kan se, hvordan Horsens-spillerne bliver inde nu og venter ligesom på, at Glostrup-spillerne skal tage skuddet derudefra. Men kigger for John Viksø og Ole Bengtsen. Så er rebounden. Peter Hoffmann. Og hele vejen selv, men den får han ikke rigtig fat i. Godt forsvarsspil af Glostrup. Fint Thibodeau. Ud til Jan Jensen. Ja, det er ikke normalt er en rigtig god trepointsskytte, men det er ikke rigtig lykkes for ham denne gang. Nej, jeg synes også, han forcerede det lidt her til sidst. Altså, han tager dribling og hopper op, mens han er presset. Ja, det var næsten for nemt for Craig Peterson her. Men der var til gengæld ikke nogen med fremme. Nej, Jan Jensen forsøger at smide den ind på benet af en Horsens-spiller for ligesom at få indkastet til hans fordel. Og så er der tid og mulighed. Craig Peterson. Heller ikke denne gang. Jon Viksø ud til Jan Jensen. Denne gang. Nej, heller ikke. Dean Thibodeau. Malkit Singh med nummer 9. Og Lars Christensen igen her med nummer 6. Malkit Singh. Ja, han blev næsten tvunget til at skyde der. Ja, altså indtil videre virker Horsens taktik jo selvfølgelig. De giver op de der 3-pointsforsøg, og der bliver ikke scoret på dem. Og nummer 6, John Clausen her. Ja. Han forsøger at trække en angrebsfejl, men det kan vi ikke helt se i billedet, men han har åbenbart ikke stået helt stille. Og så i mellemtiden har Glostrup for lang timeout. Okay. All right. Let's 4, 5, 6 pass. That's a good shot. Knock it down. Okay. Little lull there offensively. All right. We got a little on our heels. All right. Let's run through it. Make hard, sharp cuts. Okay. We got to stay with the offense, right?
Okay, defensively, doing a good job. Went up and down the floor 4 times, 5 times, no one scored. All right, we're doing a good job defensively, but let's knock down our shots. Be aggressive. Don't worry about the big guy. Go if you, All right, go high next time. This time down, let's go high. Run the pick and roll. Okay, go with well, let's run the high. Okay, let's run the high, run the pick and roll. Thomas, would you go on the left side? You and Dean. Okay, run the left over there on the right side of the court. Right side. Yeah, over there. You go to Thomas, go through, run the screen and roll. You and Thomas right there. After that, we. Ja, det har fungeret godt nok defensivt for Glostrup, ja. Men til gengæld ikke offensivt. Nej, men man må sige, de, som der blev sagt, altså tro på skuddene. 2, 3, 4, 5 afleveringer rundt, finde den frie mand, og så simpelthen bare knock them down, som man siger, score. Og hos Glostrup er Thomas Rud igen kommet ind, og hos Horsens er Mladen Timanic og Allan Madsen kommet ind. Det er Ole Bensen, der lige tager sig en puster på bænken hos Horsens 2,20 meter manden. Ja, og samtidig kan man så se, at Horsens er gået over og dækker zone nu. Altså simpelthen har ændret forsvarsrytmen. Ja, godt forsvarsspil. Nummer 9, Allan Madsen. Det er en Thibodeau, er det flot spillet ind i første omgang af Lars Christensen. Jeg kan se, hvordan Dean bliver fuldstændig fri. Og faker faktisk et skud og finder Dean Thibodeau under kurven. Og 25-29. Kun 4 point for Glostrup op til Horsens nu. Allan Madsen her med nummer 9. Mladen Timanic nummer 14. Prøver udefra. Ja, den var næsten nede i kurven. Man reboundede Jan Jensen frem til Thomas Rud. Dean Thibodeau igen. Modsat står Margit Singh. Spiller den godt rundt nu. Ja, meget flot. Ja, det er flot spillet rundt. Hele vejen rundt fra Thomas Rud. Og 3 gange rundt, så får han den igen. Samme side og 27-29 med 5 minutter igen af første halvleg. Flot Glostrup-spil. Godt varieret angrebsspil. Det er selvfølgelig også noget, der giver gejst i forsvaret. Jeg kan se, Glostrup-spilleren ligger i tættere på. Undtagen Dean, som også har trukket utrolig kraftigt på, eller taget utroligt på kræfterne her i første halvleg. En sikker toer af Mladen Timanic og 31-27. Og Horsens går klar til at skifte ind. Peter Hoffmann kommer ind, og John Clausen går ud. Og så er vi oppe over de 7 holdfejl. Giver altså 2 straffekast hver gang. Hver gang Glostrup fejler. Og nummer 4 her, Sonny Madsen. Det er nu der sikkert nummer 2 og 32-27 Horsens føring. Og Jan Jensen, men stadigvæk ikke fået indstillet det helt hans normalt gode 3 point. Greg Petersen. Peter Hoffmann. Ja, den fik han ikke helt fat i. Har næsten travlt med allerede at finde medspilleren, inden han modtager bolden. Han er i gang med at lave en assist. Men den gik ikke. Og 4 minutter og 15 sekunder igen. 5 points føring til Horsens. Og Jan Jensen. Denne gang. Nej, heller ikke denne gang. Ja, hvis man ellers skulle, nu er det Dean Thibodeau, men Jan Jensen kunne man se gik hen til Glostrup-bænken og rystede på hovedet og sagde, ja, det fungerer ikke rigtigt i dag med mine 3-points scoringer, eller mine 3-points forsøg. Og han bliver så også skiftet ud nu. Men det er faktisk ikke fordi, det kunne man også se, at det er ikke fordi han tager forkerte skud. Det er selvfølgelig bare det, at indtil han rammer den første, ja, så udvikler det sig, hvad skal man sige, til et større psykisk problem. Og til sidst, så er man helt bange for at skyde. Og hvis det er ham, der står fri, jamen, så skal han skyde. Så det er så også det, han får at vide ude fra bænken af, jamen, tag det roligt, vi skal nok tage ansvaret for dine skud. Bare bliv ved. Og vælger fornuftigt nok lige at tage en pause, og Thomas Henriksen kommer ind fra Glostrup i stedet for. Lars Christensen her med nummer 6. Margit Singh. Forpasselig Sonny Madsen, der ikke skal give Thomas Rud meget plads. Thomas Rud her med nummer 11.
Skiftes der ud Glostrup. Malkit Singh her med nummer 9 går ud. Claesen Nørgaard kommer ind med nummer 8. Meget, meget stærk bevægelse igen af Dien. Han bakker Peter Hoffmann ind, og i det samme som han springer, så vender han rundt og skyder ind over ham. Utrolig svært at dække op. Og Horsens med godt 3,5 minut igen. Og hurtig afslutning. Skal også lige for hurtigt. Der er altså 30 sekunder til at afslutte angrebet i. Og hvis man ser op over kurven, der hænger faktisk skudklokken, så man kan følge med. Lars Christensen med nummer 6. Og Horsens skifter ud. Vladan Simanic nummer 14 her går ud, og Ole Bensen kommer ind igen. Ja, det er godt gået ind af Allan Madsen. Han laver simpelthen en skudfinte, og Glostrup-spillerne har i de sidste par forsvar har de egentlig ligget bagefter. Altså Horsens-spillerne har bevæget sig så hurtigt rundt, at Glostrup kommer for sent, og det gør selvfølgelig, at når Allan Madsen så går ind, jamen, så er der en anden, der må hjælpe, og det ender tit i, at man får lavet en lidt dum fejl. Han trækker altså en fejl og 2 nye straffekast til Horsens. Horsens har i mellemtiden skiftet ud. Nummer 7 Søren Pedersen kom ind, og Sonny Madsen med nummer 4 gik ud. Og 33-27 med 3 minutter igen. Claesen Nørgaard får selv rebounden, prøver igen, og denne gang en træer. Han må have stået lige for det blev til en 29-33. Ja, hvis man træder på stregen, den sorte buede streg, ja, så tæller den kun 2. Påpasselig i forsvaret også, Claesen Nørgaard. Der er så udskiftning. Jeg kan se, der står 17 op på oven over kurven nu, og det er så Horsens, der kun har 17 sekunder at afslutte det her angreb i. Og Anders Katholm med nummer 12 kom ind i stedet for nummer 9 Allan Madsen hos Horsens. Ole Bensen. Ja, det var lige før det lykkedes. Glostrup får fat i den. Og sådan Claesen Nørgaard igen. Så var 3 pointerne der, og udligning. Det var 2 i træk, og han er også en af dem, der kan score. Ja, 33. Det har faktisk ikke været så lige siden 0-0. Og Thomas Rud, og sådan. Og nu kører det fra Glostrup, og 35-33. Ja, det er landsholdsklasse. Det er vigtigt for Horsens så at lave point her, men godt arbejdet. Ja, Thomas Henriksen her med nummer 12. Ja, det vendte hurtigt lige pludselig. Det må man sige meget, meget hurtigt. To 3-pointer af Claesen Nørgaard, og så nogle aggressive forsvar, hvor dele til det her meget flotte dunk. Og så er de faktisk op og føre med 2 point med 1,5 minut igen, så det er helt klart noget, der giver gejst. Og det er faktisk første gang, de fører i den her kamp.
Ja, der er lidt, de var ikke helt sikre på, at det var Ole Bentzen, der var inde og have fat i bolden. Det er de to implicerede spillere, der står og har fat i den samtidig, der skal hoppe. Ja, det er klart, de vil gerne have Ole Bentzen på 22. Går den, så går den. Ja. Men der havde Glostrup-spillerne altså lige overblik. Ja, det går altså ikke på dommerkastet, som Glostrup også får fat i. Thomas Rod her. Dean Thibodeau udefra denne gang. God rebound der af Klaas Nørgaard for nye 30 sekunder. Ja, der bliver dømt for ulovlig dribling. Lidt uheldigt tidspunkt med 1 minut og 10 igen her. For nummer 6, Lars Christensen fra Glostrup. Anders Katholm. Og det ser ud som han taber den simpelthen. Og Peter Hoffmann dribler hele vejen udenom. Og så er muligheden der for Craig Petersen. Det er faktisk godt arbejde af Dean Thibodeau, at han får den med bag. Lige for næsen af Ole Bentzen. Og 40 sekunder igen. Thomas Rud udefra igen. Og sådan gør man det. Ny træer og 38-33. Og så er der 26 sekunder og 22 igen på skudklokken. Så skal der afsluttes inden for 15 sekunder nu for Horsens. Craig Petersen, Niels Ole Bentzen kan ikke komme til. Ja, han overspiller. Han har stået derinde i 3 sekunder og synes, det er en rigtig dom. Men en lille smule febrilskhed hos Horsens i øjeblikket, der ikke rigtig ved, hvad de skal stille op. Men nu har Glostrup 8 sekunder til at få afsluttet. Det kan jo høre om det, eller skal se om det bliver Thomas Rud eller Dean Thibodeau. Det blev Thomas Rud. Men en Glostrup-føring Thomas Rud her, Dean Thibodeau. Profilerne hos Glostrup her i første halvleg og 38-33 Glostrup-føring ved halvleg. Det var jo, Henrik, noget overraskende vending lige pludselig. Jamen, det er jo rart at sige, sådan er basket. Altså, det kan gå så hurtigt. De 3 point og lidt held i et aggressivt forsvar, ja, det gør simpelthen, at Glostrup kan gå bedst ud af den her første halvleg. Der er ingen tvivl om, at Horsens taktik er rigtigt, men den skal også kunne justeres, hvis Glostrup begynder at score udefra. Og så skulle vi have vores reporter, Anders Lund. Det ene hjørne her skulle være klar til interview. Ja, vi er ikke helt klar endnu. Men faktisk først en Glostrup-føring her til allersidst. Og Horsens fører faktisk 33-30. Ja, altså, det er jo Glostrups angreb, der lige pludselig begynder at fungere, ikke? Så skulle vi være klar til interview nede hos Anders Lund. Ja, Søren, det ser ud som om I brænder utrolig mange chancer. Det der lukker Glostrup ind i kampen i dag. Helt sikkert. Det er vores egen skyld, at vi er bagud ved pausen. Vi har ført stort set hele halvlejen og har haft nogle gode chancer for at kunne rende fra den, men det vil ikke i. Er det hold, der først får sikkerhed i afslutningerne, der løber med sejren i dag? Det er det måske, men det drejer sig først og fremmest om at få nogle gode afslutninger, for så går de også i. Det er måske lidt for dårlige skud, vi tager en del af tiden i hvert fald. For mange hurtige træer, og hvis vi får den ind under kurven, så er det også nemmere at skyde, ikke? Det er nemmere at ramme fra en halv meters afstand end fra 6 meter, så det siger sig selv. Så der skal også arbejdes lidt med at komme til de rigtige? Helt sikkert. Vi har slet ikke fået bevægelse nok i angrebsspillet, og det er grunden til, at vi ikke har fået de rigtige chancer. Tak for det. Ja, Henrik Søren Pedersen her var ikke helt tilfreds med situationen. Nej, men det har han vel ikke den store grund til lige nu, netop fordi at det man som regel husker, det er det sidste, der sker i en periode, ikke? Og der er det altså Glostrup, der har haft mest held i afslutningerne, som de lige diskuterede. Jeg ved ikke, jeg synes, man skulle fokusere lidt på forsvaret også. Altså, jeg mener helt klart, at Horsens overlader initiativet til Glostrup, og det kan man ikke tillade sig. Ikke på Glostrups hjemmebane. Og vel også utrolig vigtigt rent mentalt at kunne gå ud og sige, at det er også en afslutter bedst, på trods af, at vi har haltet efter stort set hele første halvleg, undtagen de sidste par minutter. Ja, helt rigtigt. Altså, jeg vil da hellere sidde ude i Glostrups omklædningsrum lige i øjeblikket.
En af de profiler, som vi har set i første halvleg, er landsholdsspilleren Thomas Rud, og ham har vi besøgt i Glostrup og skulle have et indslag klar her. 23-årig Thomas Rud fra Glostrup er en af de spillere, der lægges mærke til i basketligaen. Og basketball er da også en vigtig ingrediens i hans liv. Det er cirka halvdelen af mit liv. Jeg har spillet her i klubben i 11-12 år. Lige siden jeg var minidreng, og det har kun lige været væk fra klubben i 2 år. På et lille visit i Stevnsgade. Så det er basket jo. Det er dejligt. Hvad fik dig til at vælge perioden i Stevnsgade? Jo, men det var jo for at opfylde min drøm om at også vinde noget og spille på et super godt hold. På det tidspunkt der rykkede Glostrup ned i første division, og Stevnsgade spurgte sig, om jeg ville spille for dem, og da jeg kendte nogle spillere i forvejen der, så valgte jeg at flytte til Stevnsgade, og der vandt vi så DM det år, jeg flyttede til. Så det var dejligt. Men du vendte så også tilbage? Det gjorde jeg så af flere forskellige grunde, men jeg havde 2 gode år i Stevnsgade, det skal der ikke lægge skjul på. Var det det med klubfølelsen, at du nu har haft så mange år i Glostrup, var det det, der fik dig til at vælge klubben igen? En del af det. Det er ikke 100%, fordi nu var jeg stadigvæk i klubben og trænede hold i Glostrup. Men selvfølgelig er det en del af det, at det er tæt på, og man er altid hernede. Så det er nærliggende, at man også spiller her for den klub. Men trods en stærk Glostrup-klubfølelse lever drømmen om en professionel tilværelse stadig hos Thomas. Der er ikke nogen tvivl om, at man godt vil spille i Spanien og sådan der, men jeg er realistisk og siger, at jeg tror ikke på, at jeg kommer til at spille i Spanien eller USA. Men jeg håber på, og jeg har fået nogle tilbud fra Østrig og Sverige. Men jeg kunne godt tænke mig at spille i Tyskland. Det er min sådan, hoveddrøm, hvor der er tæt på at komme tilbage til Danmark. Og, altså, der er rimelig gode penge i det, så man kan leve af det. Så det kunne jeg godt tænke mig. Hvad har fået dig til at sige nej til de tilbud, der har været allerede nu? Jeg kan godt lide at bo her, må jeg sige. Jeg har det godt. Jeg har det måske for godt. Bare spille her i Glostrup. Og til nogen vil sige, at du spilder en chance, men jeg vil sige, at jeg har det godt. Men det kan man vel ikke betale regninger med? Nej, men nu er jeg også udlært elektriker, så jeg får lidt penge ved siden af. Du står altså med og går med drømmen i øjeblikket om, at der skal komme penge i din sport? Ja, det kunne jeg godt tænke mig. Så man kunne træne mere. Altså nu har vi for tiden med landsholdet, at der kommer lidt penge i det, hvor vi har morgentræninger med landsholdet. Det er ikke alle, det er sådan udvalgte spillere, hvor vi som morgentræner, der har været til her i morges. Og der får vi så nogle penge for det, og det er den rigtige vej. Det er dejligt. Så Thomas Rud skal passe både landsholdet og klubholdet i Glostrup, hvor han er en af nøglespillerne. Min rolle er så, ja, og hvad kan man sige, gøre de rigtige ting, ikke? Tage de rigtige skud, ikke tage dårlige skud, og give den en masse gange til vores kanadier, som er en stor dreng. Så det drejer sig om at være moden nok til at tage en ledende rolle, kan man sige? Ja, det har du nok ret i. Og altså, jeg har fået på træneren har givet mig den, der har sagt, at du er anfører. Jeg skal så styre tropperne, så vil jeg håbe, at jeg gør det godt nok. Og indtil videre har det gået godt, så det er godt. Hvem bliver dansk mester i år? Det gør Glostrup. Ja, Thomas Rud, landsholdsspilleren her, og så kan jeg se, at vores reporter Anders Lund igen skulle være klar med interview. Det ser ud til at være Klasen Nørgaard fra Glostrup. Klaas, I skal ikke være bange for de store, blev der sagt fra Patrick King i første halvleg. Var I det i starten? Ja, det kan godt være, men jeg ved ikke, hvor store det er i forhold til os. Det er kun Ole Benson, der er stor derinde, og der er ikke noget at have respekt for det. Altså. Han spiller okay, men det er ikke noget, vi behøver at være bange for i hvert fald. Efter en lidt dårlig start, så får jeg jo lidt mere styr på begivenhederne efter, som første halvleg løber frem. Ja, det må man sige. Vi begynder at ramme vores skud, og det er... Altså, vores forsvar, det er okay i alle kampe indtil videre. Vi har spillet knaldgodt forsvar, men vores skud har ikke været der i starten her første halvleg, men det begyndte at komme til sidst, så vi skal bare blive ved med at skyde, så tror jeg, den er der.
og så lykkedes det også at få presset Horsens til nogle svære afslutninger. Ja, helt sikkert. Det er jo igen vores forsvar der. Det normalt de sidste 2 kampe, der er anden halvleg, der har vi spillet det bedste forsvar jeg har set nogensinde faktisk med det hold her. Så vi skal bare ud og dække forsvar igen, så tror jeg nok, det skal lykkes. I har fået at vide her i pausen, I bare skal fortsætte? Ja, stort set. Så går den nok. Tak for det. Ja, Claes Nørgaard får at vide, at de bare skal fortsætte, så skal jeg lige sige ved det første interview. Det var altså ikke Craig Peterson, det var Søren Pedersen, som vi interviewede. Og det er vel sådan set også rigtigt nok, Henrik. De skal bare fortsætte, Glostrup, i hvert fald, hvis de kan tage momentet over fra de sidste 3-4-5 minutter af første halvleg. Ja, det er der sådan set ikke nogen tvivl om. Spørgsmålet er, om Horsens har ændret noget. Om de vil begynde at dække lidt mere aggressivt op, fordi så er det klart, så skal Glostrup indstille sig på, at der kommer skal komme en modreaktion. Jeg synes, det er meget sjovt at høre, at respekten for Ole Bengtsen, ja, den er der, han er stor, men det kan man altså ikke ligesom sige, og så er det hans bane eller noget. Det er bare ind i hovedet på ham og forsøge at skabe nogle chancer. Og det virker som om, at det er noget, Glostrup har snakket om, og jeg synes også, at Dean Thibodeau i første halvleg ligesom har udfordret Ole Bengtsen og er sluppet meget godt fra det. Og faktisk taget flere rebounds faktisk lige for næsen af Ole. Ja, det må man sige. Altså, når man har en stor mand på 2,20 meter, så er det klart, at han lever op i det luftrum, hvor boldene tit falder ned. Men Dean, som er 2,05 meter, kan jo altså også hoppe derop, ikke? Så i det øjeblik, man ligesom får kastet sig ind der, hvor bolden lander, ja, så er der stor chance for, at man får den. Det er en Thibodeau her, men måske også det, som Jeff Cotier, Horsens træner, siger, at Ole Bengtsen stadigvæk mangler en lille smule fysisk og måske en lille smule mentalt. Det var lige et par år inden han sådan er den spiller, som han egentlig har potentiale til at være. Ja, og jeg synes også, vi skal være fair. Altså, det er jo sådan, at når store spillere i dansk basket, nu har vi nogle stykker efterhånden, men de spiller så i udlandet, så vi er stadigvæk ikke forventet mere at se spillere over 2 meter og 3-4 stykker. Og det er jo tit sådan, at når der kommer sådan en ind til en træningsteam i en halv, ikke, så siger alle, tak skal du have, der kommer en af de bedste basketspillere, vi har set, ikke? Altså det er jo ikke ensbetydende med, at man er stor, og man er en god basketspiller. Der er jo mange timer med dribling og skud og rebound og bare bevægelser og koordinering og sådan noget, der skal til, før man kan sige, at det er en god basketspiller. Og den tid, synes jeg, man skal give Ole Bengtsen. Der er ingen tvivl om, at han har potentialet og mulighederne, men han skal også have noget tid. Ja, fordi netop det med potentialet, det er der nok ingen tvivl om, at han har, og Jeff Cotier siger også, at der har været flere amerikanske klubber og kigge på ham, og kan han fortsætte den udvikling, han er inde i, bare fra sidste sæson? Er han bedre denne sæson, end han var sidste sæson, og kan han fortsætte den udvikling, jamen så er der absolut muligheder for Ole Bengtsen i billedet her med sine 22, og hvis vi nogensinde skal have en dansk spiller, som vi sådan kan sige, at der er muligheder for, at vedkommende måske en dag kunne gøre sig gældende i NBA. Nu snakker vi, at der er en lang vej, men så skulle det måske netop være Ole Bengtsen. Ja, altså nu hørte vi jo også lige Thomas Rud i interviewet hjemme hos ham, ikke? Altså der er jo også meget psykologi i det. Altså det er jo meget rart at være her i Danmark, og man ved, hvad man har, og man ved ikke, hvad man får. Men altså der er jo flere og flere, der har taget turen til udlandet og er sluppet rigtig godt fra det, og nogle af dem har ovenikøbet kunne tjene mange penge ved det, og om ikke andet, så har de kunne få opfyldt deres ønsker om at prøve at spille under det, der hedder professionelt forhold, hvor man ikke, altså hvor man har basket som sit arbejde, og jeg tror helt klart, at både sådan en som Thomas Rud, men også Ole Bengtsen vil blomstre utroligt op under professionelt forhold. Og det er jo blandt andet også det, de udlandsprofessionelle siger, Mikkel Lange og Michael Dahl og så videre i AIK Athen. Jamen der er kun én vej, det er at se at komme ud, fordi det er stadigvæk amatører herhjemme. Og så med billedet af en af profilerne, som vi så havde besøgt, Thomas Rud, landsholdsspilleren her, så er vi ved at gøre klar til anden halvleg. Og Ole Bengtsen her og Dean Thibodeau, de to store. Og der kan vi rigtig se højdeforskel. Ja, må ikke. Men igen faktisk Dean Thibodeau, der formår at virke sin utrolige springstyrke og kompensere for 15 cm og alligevel få fat i den. Og Glostrup starter altså her 38-33. Thomas Rud. Ja, den var næsten nede i gården, men Ole Bengtsen med rebounden.
Peter Hoffmann. Eller Madsen. Sonny Madsen. Ja, Peter Hoffmann og sådan. Og 35-38. Bruger sin krop godt og kan komme ind og lægge den i med venstre hånd der. Pete Hoffmann er nok en af dem, som måske har svigtet lidt i første halvleg for Horsens. Han er normalt en af deres meget scorende personer. Man må sige, 33 point i en halvleg er ikke meget for et hold, som har så gode skytter normalt. Rebounden til Horsens. Ja, sådan er det på udebane. Han stod på stregen, og det bliver så Glostrups bold. Og her er Horsens bænken med Craig Petersen i midten. Og Lars Christensen her med nummer 6. Thomas Rud. Dean Thibodeau. Og Malkit Singh. Ja, han tager ikke så mange skud, Malkit Singh. Ja, det er altså utroligt, at Lars Christensen med sin 81 får lov at lægge den over hovedet på Ole Benson med 22. Det er mindste mand mod største mand. Ja, det er... Han når også kun lige at få den afsted. 40 cm forskel, men 40-35. 5 points føring til Glostrup. Så ser Peter Hoffmann selv muligheden og sikkert sat i. Og 37-40. Så Thomas Rud. Ja, det er flot. Det er meget, meget flot. Det foregår faktisk hen over hovedet på Ole Benson. Prøv at se her. Utrolig springstyrke han har, Thomas Rud. Og selvom han er meget til at bruge venstrehånden hele tiden, formår de alligevel ikke at lukke ham af. 42-37 Glostrup føring. Der er lidt tumult ind under kurven her med John Clausen fra Horsens. Sonny Madsen her med nummer 4. Ja, lige en lille skridter. Men det er Glostrups fortjeneste. Horsens kan ikke rigtig komme til afslutninger. Det er en Thibodeau. Og det så næsten ud, som om man ville dunke den i derfra, men 44-37. Og havde han været under kurven til, så havde han nok taget dunket, men 7 points føring til Glostrup. Og spille knap 3 minutter af anden halvleg af de 20 minutters effektiv spilletid. Ja. Han bliver fristet Malkit Singh til lige så at stikke armen frem og prøve at stjæle den fra Pete Hoffmann. Det var så Malkit Singhs tredje fejl. Og så var det så nummer 4 fejl til Malkit Singh, og det var faktisk det samme billede i første halvleg. Inden for de første halvanden minut startede han med at få 2 fejl, og det har han så faktisk inden for de første 3 minutter her i anden halvleg fået 2 mere. Og får man 5 fejl, så er man altså ude for resten af kampen, så han bliver klogeligt skiftet ud her. Og Claes Nørgaard kommer ind i stedet for Ole Benson under kurven. John Clausen her og Malkit Singh med de 4 fejl. Men det er også en hård opgave, han er på. Han har helt klart fået at vide, at Pete Hoffmann skal ikke til scoring, og det vil sige, der er man altså på en hård opgave og kan nemt komme til at fejle. Ja, nummer 14, Jan Jensen her. Skal vi lige have tørret lidt sved af banen. Og 6, Lars Christensen. Laver de den nu igen for 3. gang. Ja, det er så utroligt, at Horsens efterhånden ikke har fundet ud af at dæmme op for den. De ved, den kommer. 46-37 Glostrup føring. Men Horsens svarer godt igen. Med en 3'er af Sonny Madsen og 40-46. Det er altså et lille kunststykke hver gang med Thomas Rud og Dean Thibodeau. Det er pragtfuldt at se. Claes Nørgaard.
Og 48-40. Og selvtilliden er i hvert fald i orden hos Glostrup-spillerne. Det er Pete Hoffmann, der simpelthen bruger sine muskler til at komme ind. 42-48. Og de vil lade sig falde bagud. Ja, det er godt arbejdet af Allan Madsen. Ja, en lille puster. Utrolig intensitet her de første 4,5 minutter anden halvleg. Der er ingen spillere, der klager over, at der er afbrudt til spil. Der var flere, der lige trængte til at trække vejret. Se her James Lakes i billedet, som jo faktisk havde en rigtig lovende sæson foran sig i Horsens i den første kamp i opvarmningen, er så uheldig at falde ned på knæet. Og skal faktisk, ja, du snakkede med ham, sidde ude til januar måned. Ja, og i mellemtiden så var det John Clausen, der lige løb igennem, mens vi så snakkede om James Lake her, og til 44-48. Ja, en alvorlig knæskade og et alvorligt handicap for Horsens, at James Lake sidder udenfor. Og han er så i mellemtiden blevet assistant coach, eller assistenttræner, om man vil, for Jeff Cartier i Horsens. Og sidder James Lake her. Og så sker der sandelig noget under kurven. Se om vi får den i slow med Thomas Rud, der spiller Stien fuldstændig fri, der går op for at dunke. Ja, vi ser, at Ole Benson kommer ind omkring. Og dommeren mener, at der er en kropskontakt hele vejen op, og derfor dømmer han fejlen. Men lige før at gøre den færdig med, James Lakes var så uheldig at komme galt afsted med knæet, blev opereret og skal sidde ude for, ja, i hvert fald til januar, måske resten af sæsonen, alt afhængig af, hvor alvorligt det er. Dean Thibodeau. Og sådan har været sikker på sine straffe, og 50-44. Og nu presser langt fremme. Og så tilbage i mand-mand forsvar. Glostrup. John Clausen. For kort. Det er Thomas Rud, der får fejl. Nej, undskyld. Det var Lars Christensen, der fik sin første fejl på Glostrup. Craig Petersen her. Nummer 8 for Horsens. Til de seere, der eventuelt måtte være kommet ind lidt senere, skal jeg så lige sige, at det er altså Horsens helt i gult, og Glostrup i hvide trøjer og blå bukser, og det er i øjeblikket Glostrup-føring på 50-44. 5 minutter ind i anden halvleg. Peter Hoffmann. Og ja, sikkert opfanget godt nok af Ole Benson. Til gengæld var de lang tid om at fange ham derinde, eller finde ham derinde, Horsens-spillerne, og han har så stået der mere end 3 sekunder, og derfor får Glostrup bolden. De har ikke rigtig fået det optimale ud af Ole Benson i den her kamp. Og ja, der går næsten et sus gennem salen, når Thomas Rud smider den vej ind til Dean Thibodeau. Jan Jensen, men det er altså ikke hans dag med 3-pointerne i dag. Peter Hoffmann.
Ja, det er flot sat i amerikaneren. En 3 point og 47-50. Og han er ved at piske. Kan man sige nu her, de er gået i en zoneforsvar med en stor Ole Bengtsen inde i midten. Og se lige det vingefang, Ole Bengtsen har der. Men Klaas Nørgaard udefra, men for kort. Godt opfanget af John Clausen. Craig Petersen. Rismond fik taget lige tempoet ud af Glostrup i det angreb, og ind til Allan Madsen, og 49-50. De bliver i zoneforsvaret. Gået lidt ud af Glostrups angreb. De ved ikke rigtig, hvem det er, de skal finde frem til, der skal skyde. Ja, så skal der affyres et skud her. Og det blev der lige i sidste sekund faktisk. Og så kom der endelig en træer fra Jan Jensen. Han har også haft mange forsøg med 1 sekund igen. Og 53-49. Og så var det så Horsens i den anden ende. Og det var Craig Petersen. Og 51-53. Ja, der fik han ikke plads derinde, Dean Thibodeau. Ja, den får han ikke fat i. Allan Madsen var ellers helt fri, havde muligheden. Og der er timeout, og det er Glostrup, der har forlangt timeout. All we're gonna do is get a swing. If you go to the corner, rotate through, boom. All right, we got to rotate. Everyone knows the high low. All right, if they go 31, we're going high low. Ola, whatever you do now, okay? Down the stretch here, or Mladen, let's keep him in front of you. You know what I mean? Yeah, he's going to do it. They're going to look to do it in the gun. All right? Got to do that, all right? But when he comes up, are they going to give him a meter or something, or 2 meters? Well, we got to do that. Let's make him beat us in another way than that alley-oop dunk shit, okay? Come on! Hey, now listen, just a second, just a second. On 31, let's make sure that we know where 14 is, all right? No penetration. Let's go! Okay, here we go, here we go. Man up this time, 11 up this time. Og pointene er hidtil blevet fordelt meget godt mellem dem, der har lavet flest. 19 point til Peter Hoffmann fra Horsens, og Dean Thibodeau har lavet 18 for Glostrup. Og der har Thomas Rud lavet 15. Og den næstbedste hos Horsens er Allan Madsen med 9 point. Dean Thibodeau. Ja, der var heller ikke mange sekunder tilbage. Men 55-51. Peter Hoffmann, og det er langt udefra. Det er down til Jan Jensen. Og Horsens er gået tilbage til personligt. Men Dean, som kan skyde udefra, han får nu den plads, han skal have, fordi Ole Bengtsen simpelthen ikke tør gå længere ud, og nemlig bange for, at han bliver så passeret på et drive mod kurven. Og han har haft svært ved et par gange her, Dean Thibodeau, kom forbi Ole Bengtsen, og han så trukket det ud, og det har han haft helt med de sidste par gange. Og 57-51 nu til Glostrup. Ja, der ser vi så faktisk en udskiftning i billedet af Ole Bengtsen skifter ud. Og det er Sonny Madsen, der kommer ind, så det er simpelthen for at få et hurtigere hold på banen, at Horsens skifter ind. Og så netop fordi, at Dean er begyndt at ramme udefra, det vil sige, at de er nødt til at finde en anden matchup på ham. Hos Glostrup altså Morten Hansen med nummer 10, der er kommet ind. Og Jon Viksø med nummer 13.
sikkert udnyttet Peter Hoffmann, og 53-57. Og aggressiv Horsens her. Ja, det er godt arbejdet af Craig Peterson. Ja, flot, aggressivt spil. Horsens og 55-57. Ja, der stod 57-53, men der står altså 57-55. Den kommer også her til Glostrup. Og det er vigtigt for Glostrup nu, at de kan lave kontrollerede angreb og forhåbentlig også få en scoring med hjem for dem, fordi man må sige, med det pres, som Horsens ligesom har sat op med netop Sonny Madsen, så i billedet her, der lige er kommet ind, ja, der er momentum i kampen ligesom ved at ændre sig til Horsens fordel. Claes Nørgaard. Glostrup spiller den, svinger bolden godt rundt og fanger Thomas Rud nede i venstre side og kan så smide den ind til Dean Thibodeau, og der bliver Pete Hoffmann simpelthen nødt til at lave en fejl på ham. Thomas Rud ud til Morten Hansen. Til Dean Thibodeau. 2 point mere fra hans side. 59-55. Og det har sandelig givet point, at de har trukket ham lidt ud. Ja, svært at se, hvad der skete. Det så faktisk ud, som om gulvet var en lille smule glat der. Lad os prøve at se, hvad der sker. Ja. Men igen, Peter Hoffmann, som er meget, meget aggressiv på kurven nu her. Jeg synes, det er ligesom ham, der har holdt Horsens godt i gang her i anden halvleg. Han fremprovokerer simpelthen den fejl på Thomas Rud. Ja, klogeligt nok, så var der flere spillere, der gjorde dommeren opmærksom på, at der var altså helt tørt. Så vi skal lige have tørt det sidste op. Det så nemlig ud, det var en lidt sjov fejl, Thomas Rud fik lavet den sidste. Jeg tror simpelthen, fødderne forsvinder under dem. Men Horsens bold her. Craig Peterson udefra. Men Allan Madsen, god rebound, så får Craig Peterson igen muligheden. En gang til. Så er der 9 minutter og 45 sekunder igen af kampen. Ja, så gik det lidt ud over både Thomas Rud og bandereklamerne her. Se 3 mand omkring Dean i det øjeblik, bolden kommer ind, og han skal kunne finde en fri skytte udvendigt. Godt arbejdet af Morten Hansen med 3 Horsens-spillere omkring sig. Får alligevel fat i rebounden. Claes Nørgaard går virkelig ind og viser vilje og selvtillid. Claes Nørgaard, som han har gjort det flere gange her, specielt i anden halvleg, og 61-55. Der bliver dømt for screeningsfejl nu her. Forsøget på at få Pietman fri til et skud, ja, så... Allan Madsen fra Horsens fik sin 4. fejl, så han er også i fare for at ryge helt ud. Dean Thibodeau kæmper godt. 63-55 nu. 8:45 igen. Og må det ikke, der snart kommer en timeout fra Horsens. Et eller andet skal der ske.
Ja, Morten Hansen med nummer 10 kommer også i fejlproblemer. Hans 4. fejl. Men timeout her hos Horsens. Lad os høre, hvad Jeff Garcia har at sige. Shot goes up and they throw that thing to him. I want 5 guys in that goddamn key, and I don't care if you bust his ass into that handball net. Go get it. You got me? If you don't want to do that for us, we can't fucking have a chance to win this game. There's no way he should throw that thing up there and we don't go get it. Knock his fucking ass off. You know what I'm saying? I mean, we got to show a little bit right here. You got 9 minutes here, you're down 8. Run head right here, okay? Run head, execute it. Look for coming off the double, okay? Good shots every time. We got a ton of time. We need some stops. We need some stops. Johnny shot it. You're helping all the time at 13 still in the game. Ja, hvis jeg skal prøve at oversætte det, så vil jeg sige, at det er næsten lige meget, hvordan I stopper Dean Thibodeau, men nu skal han stoppes. Ja, siger Jeff Garcia her. Og det er også rigtigt, fordi det der sker er selvfølgelig, at Glostrup har stor succes med at smide den ind til ham, og selvom han ikke får den dumpet i første gang, ja, så slipper han afsted med en scoring i anden omgang. Peter Hoffmann ud til Søren Pedersen. Men heller ikke denne gang, men de får 30 nye sekunder. Craig Peterson. Sådan. Endelig fik han held med den 3 point. Og 58-63. Og Horsens bliver fremme. Kommer her. Horsens bliver fremme. Aggressivt. Thomas Rud. Og det så rigtigt ud. Så se her, om Thomas Rud har sat af, og ligesom hvis forsvaren står på gulvet i det øjeblik, Thomas Rud har sat af, ja, så har han selvfølgelig lov at blive stående, og så er der angrebsfejl. Og det var Thomas Ruds 3. fejl og Glostrups 8. holdfejl, og så er vi oppe over de 7 holdfejler. Det giver altså 2 straffekast hver gang. Glostrup laver fejl, 2 straffekast til Horsens. Og det er John Clausen her med nummer 6, der skal tage de 2 straffekast. Og sikkert tager de af John Clausen, og 60-63 med 8 minutter igen. Og så ser vi 3 mand om Dean Thibodeau her. Ja, væsentligt mere aggressivt forsvarsspil af Horsens. Dean Thibodeau får plads. Og alligevel får han smidt den i. Ja, og et jubelbrøl her. Og 65-60. Meget flot afvikling. Han simpelthen skyder op over forsvaren. Og igen 5 points føring til Glostrup. Og sikkert lagt i af Craig Peterson. Og 62-65. Og se hver gang Dean Thibodeau får den 2-3 gule omkring. Og så bliver der sikkert en masse af plads i den anden ende. Men den fik Jon Viksø ikke i. Det var også, hvad Horsens ønskede. Dean og Thomas Rud må simpelthen ikke få lov at score. Så vil de hellere lade en anden stå fri. Craig Peterson. Han får selv rebounden. Ja, det er godt arbejdet af Peter Hoffmann, der alligevel får afsluttet i en presset situation. Thomas Rud. Jon Viksø igen. Og denne gang gør han det. 67-62. Craig Peterson. Ja. Ja, det var en træer. Det var lige før han trådte på stregen. Det gjorde han ikke. 65-67. Det var hans 15. point. Og Thomas Rud. Dean Thibodeau. Ja, så er det
Peter Hoffmann, der lavede fejl på Dean Thibodeau. Nu kan vi så se Ole Benson her på vej til at blive sat ind. Ja, det er typisk Pete Hoffmann offrer sig her for holdet. Han laver sin 3. personlige fejl og holdets 5. holdfejl, men det var vigtigt, at Dean ikke kunne gå op og score nemt her. Altså, Horsens er ved ligesom at få fat i momentum igen, og med holdfejl til Glostrup, ja, så kan de ved at være aggressive komme hen og få lov at stå og skyde straffekast. Og Dean Thibodeau. Og de straffekast er han altså sikker på. Jeg tror så, man også kan udnytte nummer 2 her. Og 69-65 med knap 6 minutter igen. Søren Pedersen nummer 7, og Peter Hoffmann her, nummer 15, Craig Petersen. Og Dean Thibodeau med rebounden. Utrolig vigtig rebound også her at få fat i den her. Spillerne beder lige om at få bolden tørret af. Den er simpelthen helt våd og sved. Og Malkit Singh her med nummer 9. Med så 4 fejl er kommet ind. Thomas Rud udefra. Og sikkert igen. Og det er 71-65. Vi ser det ikke helt på billederne, men det er simpelthen Dean, der går op og laver en screening på Thomas Rud, så han bliver helt fri. Og 71-65 med godt 5 minutter igen, og Horsens har for lang timeout. Okay, let's run the ISO play. Hey, Mladen, get the key from Honors. Get tape in the locker room. Get the key from Honors. Listen, boys, now listen. Hey, you got 5 minutes here, okay? Listen, we got to get the damn ball inside every time right now, okay? All right? We got to work to get it inside. Ole, you got to work hard down there. All right? And Johnny and for Pete. Let's look to take it to the glass right now. Every time they foul, we go to the free throw line. Okay. Any kind of screen up top up there, if they're screening with Ola's guy, try to slide behind. Okay, make him. Hey, just try to make him shoot the J over the top. Let's go, guys. Okay. Hey, we got a lot of time. All right. If we get a good shot every time, we're all right. Ja, Jeff Couture vil gerne have fysisk spil ind under kurven og få Glostrup-spilleren til at begå fejl, fordi hver gang de begår fejl, så er der altså 2 straffekast til Horsens, ja, og det vil man prøve at spille på. Og prøve ligesom at få sagt til dem, der er ingen grund til at gå i panik nu. Bliv ved at spille den rundt og få de rigtige skud. Ja, trods alt 5 minutter. Godt 5 minutter igen, og det er altså lang tid i basket. Men nummer 6 er Lars Christensen. Thomas Rud. Ja, blot gået igennem igen af Thomas Rud, og 73-65. Ja, den var lige nede og dykke i kurven. Og den kom op igen. Uheldigt for Craig Petersen her med nummer 8. Så Pete Hoffmann lige har fået en lille flænge i hånden, og der er reglerne jo sådan, at hvis der er blod på banen, ja, eller blod på en, der bløder, ja, så skal blødningen stoppes, inden man får lov at fortsætte. Udnytter nummer 2 her, og 66-73. Thomas Henriksen nummer 12 ud til Dean Thibodeau. Dean Thibodeau. Ja, sandelig, at man ikke gør det igen. Og 76-66. En 3 og 10 points forspring til Glostrup.
Det er godt 4 minutter igen. Ja, den ville jeg godt have haft Glostrup vej, Thomas Rud. Men han får da alligevel noget af det, fordi dommerne kan ikke se, hvilken vej det er, og så siger reglerne, ja, så dømmer man holdbold, og der er så fri springer. Se om vi kan se det her. Ja, det kunne godt se ud, som om Thomas Rud har ret. Og en vigtig nu for Horsens, de får fat i den her og får scoret på det her angreb. Ja, det er altså godt. Ja, det er flot. Og det lignede også en eneste detalje fra Thomas Rud, og faktisk banker til bolden frem til Malkit Singh, og 78-66. Ja, det er så gengæld godt gået rundt der, John Clausen. 68-78. Malkit Singh. Dean Thibodeau. Og de skal ud og bruge noget af tiden. Og igen den detalje, det er et stort repertoire, han har, Thomas Rud. Og Peter Hoffmann og Horsens, amerikaneren, fik sin fjerde fejl. Nu er det vigtigt for Glostrup, at de benytter så mange sekunder af de 30, inden de forsøger afslutning, så ligesom tiden går. Samtidig skal de så stadigvæk passe på, at de ikke ligesom overtager, eller hvad skal man sige, overlader al aggressiviteten til Horsens, fordi de 3 minutter er selvfølgelig stadigvæk lang tid. Jan Jensen her med nummer 14. Så kommer Thomas Rud. Ja. Og sådan. Og 80-68. Meget flot. Det er faktisk lykkedes Horsens-spillerne at få trappet ned i hjørnet og fanget Glostrup-spillerne, men alligevel lykkes det at snige dem. Sige sig fri. Ja, for lidt af Craig Peterson her. Så en lille smule rødvild ud i øjeblikket, Horsens-spillerne. Og Glostrup har masser af tid nu. Skal bare bruge tiden fornuftigt. Skal de afslutte inden 10 sekunder. Ja, så var der så ingen mulighed til Lars Christensen. Og 82-68. Og Lars Christensen går samtidig ud og bliver erstattet nummer 8, Claes Nørgaard. Og man må virkelig sige, at det er Glostrup fight i øjeblikket. Og Peter Hoffmann kom ud. Og Martin Simanic kom ind. Og så Anders Katholm hos Horsens er kommet ind. Ja, de har faktisk skiftet alle 5, så spørgsmålet er, om det er en lidt handling fra coachen om, at de har simpelthen ikke gjort arbejdet ordentligt, så nu sætter han de 5 ind, der var ude på bænken. Og i hvert fald en 3'er resulterede det i 71-82 med godt 2 minutter igen. Ja, det kan godt nås endnu for Horsens, men de spiller klogt, Glostrup. Tiden har nu 10 sekunder til afslutning. Og så 5 sekunder. Dean Thibodeau, så bliver det vel ham, der skal afslutte. Det blev det. Og Horsens ikke så meget tid til at stoppe op og tænke over tingene. Den skal simpelthen bare i kurven, og det skal gå stærkt. Ja, så var de heldige med at få den der. 1 minut og 34 sekunder. Og altså 11 points forspring til Glostrup. Og er den Simanic, men Jan Jensen får fat i rebounden. Og så er det vel nok et spørgsmål om ikke, hvis man i hele taget skal have noget af det, man skal skynde sig at lave en fejl. Og få stoppet uret. For ellers så trækker Glostrup den til det yderste. Og bruger dermed yderligere 30 sekunder. Og der kom fejlen. Og det var nok et spørgsmål, ikke den fejl skulle have faldet med det samme. Og altså
den taktik, du snakker om, er netop at få stoppet tiden, og så at satse på, at Glostrup brænder deres straffekast. Men da de ikke har holdfejl, ja, så får Glostrup dem selvfølgelig ude i siden i første omgang, og kan bruge mere tid. Og så kan det være, at de kommer op over de 7 holdfejl nu, hvis de så fejler igen. Og det kommer der. Og så er der holdfejl, så Glostrup kan gå hen og faktisk stille og roligt afslutte kampen herfra. Og knap et minut igen, helt nøjagtigt 56 sekunder og 11 pointsføring. Så går Dean Thibodeau herhen. Stille og roligt, ingen grund til panik. Ja, det ligner ham jo ikke. Nej, jeg er bange for, at han tror, eller ikke at han tror, men han har en fornemmelse af, at den kamp, den er hjemme nu. Og 83-71. Ja, det var nummer 13, Mikkel Christensen fra Horsens, der fik muligheden. Og så tager begge hold, både Horsens og Glostrup, det stille og roligt. Malkiet Seng her. Ja, skal vi lige prøve det omvendt denne gang. Fra Dean Thibodeau til Thomas Ruud. Ja, undskyld, det var Jan Jensen til Thomas Ruud. Ja, fantastisk. Utroligt flot. Vi er så vant til at se det, Dean Thibodeau og Thomas Ruud, der laver, men det var altså Jan Jensen. Og altså 85-71. Og det får sandelig folk op af stolerækkerne hver gang her i Glostruphallen. Den vil de gerne se noget mere. Og Mikkel Christensen her. Ja, det kunne også være sjovt at spørge Thomas Ruud i øjeblikket, om han mærker noget til sin senskede-betændelse i benet i øjeblikket. Jeg synes, han springer som aldrig før. Han springer som en kænguru, det er jo fantastisk. Og Mikkel Christensen. Og 73-85. Skal vi lige se, hvad Glostrup kan finde på at slutte af med. Ja, vi tager lige et dunk mere. Og 87-73. Og med 10 sekunder igen, så må det siges at være afgjort. Du tror ikke, vi kan nå et dunk mere? Jeg mener, der er jo kun... Jo, det er 4,6 sekunder igen. Det burde jo kunne lade sig gøre. Lad os prøve at se. Og 3,2 sekunder. Ja, de får straffekast i stedet for. Glostrup var meget kast i en Thibodeau og Thomas Ruud, men dunk derfra, det bliver svært. Det bliver svært. Det bliver Jan Jensen i stedet for. Glostrup stiller heller ikke op i angrebsrebound. De har ligesom... Jan Jensen kan afslutte det her, og så er det slut. Og 88-73.